Vi har været nede for morgenmad. Hvor er vi, og hvad der er det? Vi er i Amarillo, og det er tirsdag morgen. Vi var også lige forbi Oklahoma. Ja, vi kørte lige 5 km forbi grænsen til Oklahoma, og der kunne vi ikke lige have sendt på os. Så vi måtte lige ud af en sidevej. Så nu har vi også været der. Men vi var inde og spise på Dennis. Ja, mindre var vi på en restplads. Hvad var det, der var det? Det er rigtigt. Og der skulle vi passe på klapperslangen. Ja, så der stod skilte alle vejen. Overalt. Ja, man skulle passe på klapperslangen. Vi så desværre ikke nogen. Nej, det var meget godt. Det synes jeg var fint. Og så blæste det helt vildt. Det var så fint vejr, da vi kørte fra Fort Worth. Men heroppe i Albuquerque, der blæser det rigtig, rigtig meget. Jeg er ikke i Albuquerque. Nej. Her i Amarillo. Ja, så slipper vi også for at lave video i Det er morgen. fordi, vi er på vej til Albuquerque. Jeg kan stadig ikke finde ud af det mere. Vi kom til hotellet. Ja, vi var først på Cadillac Ranch. Ja. Og se, hvor de har gravet Cadillacs ned i jorden og malet på dem. Mm-hmm. Og så kørte vi på hotellet. Det er rigtigt. Og der har vi et fedt værelse. Ja, det er et dejligt værelse. Rigtig godt værelse. Og så sov vi en time tid. Ja. Og så havde jeg bestilt en free limousine pickup. Big Texan restaurant at spise. Og så kunne man fortalte hun mig nede i receptionen, at de kom og hentede en gratis. Så det fortalte jeg dig, at du havde dine briller, de var blæst af dig. Du var ude på parkeringspladsen imens. Du så lidt skræmt ud, men du? Jeg kunne ikke se noget, jo. Du slappede lidt af, da du lige havde sunket, at vi skulle hente, så vi ikke selv skulle køre og alt det her. Bare så var out of control. Ja. Men den kom så og hentede os. Ja. Og nogle ordentlige horn ude foran på den her limousine. Og han var faktisk han var sjov fætter. Ja, han snakkede en del. Ja, han var rigtig sjov. Og så kom vi ellers ned på Big Texan. Og det var bare stort. Der var plads til 450 mennesker. Ja, 450 spisende gæster. Ja. Og vi måtte vente 20 minutter på at få et bord. Ja, så fik vi lige og fik vi en fadøl. God øl. Ja, det var faktisk rigtig god. Ja, ikke en stor fan af Budweiser, som den smagte sgu godt. Ja. Den der fadbams der. Og desværre var der ikke nogen, der spiste en 2 kilos bøf på tid, mens vi var der. Men du gjorde det godt. Jeg spiste en bøf på 511 gram. Og jeg spiste op. Og så spiste jeg en fuld peber med, der spiste jeg en lille bid, og noget lige at sige, at det er ligesom grøn peber derhjemme. Og så spiste jeg en bid til, og den var ikke ligesom grøn peber derhjemme, fordi der var så kerner med. Så der røg lige en halv fadøl på den konto. Og lige så meget mad, som vi overhovedet kunne spise, altså vi kunne ikke klemme mere ned, og så 2 fadøl, og så blev det $58. Ja. Så det var billigt. Ja, så smed vi vidste ikke, hvad vi skulle give limo-driveren. Så han fik $10 i drikpenge. Jeg har ingen idé om det er for meget eller for lidt, men ja. Et eller andet. Hver vej. Ja, hver vej. Jamen, så sov vi vel ved klokken, hvad, lidt over 9? Nej, 10 klokken var der over 10. Ja, vi havde holdt den meget godt. Så derfor vågnede jeg først klokken lidt i 4 her til morgen. Vemsen sov så lidt længere. Men, var det så tidligt i morgen? Ja. Hold da op. Og det var fordi, jeg var helt stille. Ja. Jeg har prøvet at vække Vemsen. Nu kommer vi så en lille smule efter det. Nu er vi så heldige, at vi skal køre til Albuquerque i dag. Der er så en times tidsforskel. Så den ene time, vi har hentet på vejen i tidsforskel, den får vi så lige smasken igen nu. Ja. Og så nu vågner jeg nok klokken lidt i 3 i nat. Men vi må se. Så længe vi lige får en times tid der om eftermiddagen, så fungerer det faktisk meget godt. Ja, det gør det. Så nu kører vi, når vi er færdige med at lave den her video. Ja, så vil jeg pakke vores pakkenettiker. Ja, og så er det on the road igen. Albuquerque, der skal vi se nogle steder for Breaking Bad, og så er der Ballonfestival. Det ved vi ikke lige. Ja. Det er ikke noget, vi skal ud og se, men det kan jo dårligt undgås, hvis der er 5.000 luftballoner, og vi kan se det fra hotellet. Jo. Ja. Så det bliver spændende. Det gør det. Det var vist alt for i dag, tror jeg. Vi har lige fået en ordentlig så skulle jeg ikke sige mere. Det var vist alt for i dag. Sluk så, altså. Ja, og vi har fået god morgenmad. Ja, rigtig god morgenmad. Ja. Så nu er vi klar. Ja, så vi tages ved i Albuquerque. Ja, hej.
Klop på skulderen. Jeg skal ikke bruge briller. Nej, det er ikke nødvendigt. Morgen. Godmorgen. Det er onsdag i New Mexico, Albuquerque. Ja. Vi kørte fra Amarillo i går morges. Ja. En lang tur, hvor vi var lige på gangene på Route 6, den gamle Route 66. Der skete ikke meget. Nej, det var godt nok spøgelsesbyer. Så var vi i en eller anden biks. En eller anden motorvejs. Jeg købte en t-shirt, og så ville jeg rigtig godt have købt et skilt hjem til, men det sagde jeg, det ville jeg ikke have. Det passer ikke. Det Du kunne ikke finde fik jeg noget, ikke. du ville have. Cirka den sidste halvdel af turen, der kørte vi faktisk op, og så ind over bjerget, og så kom vi ellers ned til byen. Ja. Og der var en del trafik. Så vi lige vaskehandlen fra Breaking Bad, den kørte vi forbi. Det er rigtigt. Walter Whites A1, tror jeg den hed. 1A1, eller andet hed den. Og så var vi ude og se hans hus. Og der var et tv-hold ude, og der stod en 2-3 andre og tog billeder, og ejerne de sad ude i indkørslen på en stol og kiggede rundt på os. Nej, ikke på os, men de er vist lidt trætte af det. Ja. Der var blevet sat hegn op, der var sat kameraer op, der var sat kejler op, og vi så faktisk kameraholdet var der, så vi her i morgen TV, fordi nu vil de sætte et hegn op rundt om hele grunden. Og vi holdt os lidt på afstanden, og vi gik ikke op til huset. Der er et afsnit i Breaking Bad, til dem, der ikke har set det. Der var, det er dig, hvor Walter White han smed en pizza op på garagetaget. Og det var blandt andet, det var de efterhånden lidt trætte af, at folk de kom og reenactede den scene, og de skulle op og pille pizza ned fra garagen. Og det kan jeg måske godt forstå, er lidt irriterende i længden. Men jeg hilste pænt på dem, da vi kørte. Dem, der sad ude i indkørslen, de hilste så ikke tilbage. Men sådan er der jo så meget. Ja. Og så kørte vi til hotellet. Ja. Og så, Best Western. ja, et fantastisk hotel, hvis man kan lide skoldhoteller. Ja, det er ikke lige... Ja, det er fint nok, men vi har godt nok prøvet det, der er bedre. Ja, Ja. det er ikke, Men vi har sovet godt i sengen. ja, og værelset er ok, men Ja. det var også fordi vi kom, og det var varmt, og der var alle talt spansk, og de var ved at rive hotellet ned, lød det til, der blev båret møbler ud og puttet ind i bagagerummet på biler. Det er så nærmest som om, de var i gang med røveri eller sådan noget. Det var nye møbler, de fik ind. Næsten ligesom som da Vimsen flyttede ind nede hos Basse. Der var det bare en container. Det blev kørt ud i. Nå, men så det var sådan, det var ikke lige, wow. Nej. Vi var glade for, at vi ikke skulle være her i en uge. Men så fik Vimsen sove i 4-5 timer. Jeg kan ikke lige komme over det der jetlag, den driller mig. Ja. Så skulle vi ud og spise, men det ville Vimsen ikke. Før det blev mørkt, og Vimsen var vågen, så ville Vimsen gerne alligevel. Så kunne vi så bevæge os ud i det pulserende liv her, men vi fandt en lille joint kun lige 300 meter væk her, hvor vi fik en burger og noget, som vi tog med retur til hotellet, og så fik vi lige tanket bilen op. Og nu slapper vi lidt mere af det. Nu er det sådan hyggeligt nok, og morgenmaden var også okay. Men Det er rart, vi skal videre. Ja, og det er stadig det, når du taler til personale, og så forstår de ikke engelsk, altså. Ja. Det er sådan lidt. Og Vimsen, hun ville ikke give den på spansk, så... Nej. Så nu skal vi køre igen hjem lidt, og hvor skal vi hen? Ja, vi skal til Four State Corner Og hvad er det? stå i 4 stater Ja. på en gang. Ja. Næsten på en gang. Og det er det Kan eneste sted. stå på alle 4, så har vi en hånd. Ja, det ser jeg frem til. Det skal nok blive god video footage.
Og derfra, der kører vi så til Bluff. Hvor vi, Så må vi se, hvordan der er der. der har vi lige fået en mail fra hotellet. Jeg til synligheden har booket en suite med 2 soveværelser, så vi kan da lege det ene ud. Så er der lidt penge til Las Vegas. Ja, så det bliver også. Der er 4 timer op til Forsted Corner. Hvem som blev lidt træt af at køre i går. Ja. Så nu må vi se om det. Jeg er ikke rigtig helt klar over. Jeg tror, der er meget ørken i dag, men jeg er ikke... Men det skal nok gå. Ja, Jeg tror lige så meget, det er det der jetlag, der ikke lige har fået lagt sig ordentligt. Ja. Så 4 timer op til Forsted Corner, og så en halv time cirka til hotellet derfra. Ja. Og det er Bluff, vi skal bo, og der sker intet i den by. Nej. Der er et hotel, en tankstation og en restaurant. Så vi må håbe, vi kan spise på restauranten. Så det var det. Ja. Ja, tak for i dag. Det er der også det. Ja, vi ses i Bluff. Hej. Hej hej.